Så er følgende vært på marken for første gang. Vi har trænet lidt på den her bane her. Vi kan godt have trænet i soft combat, men vi har trænet teknik og taktik. Og det her bare været dejligt. Og vi kan jo godt mærke, på se, klokken er lidt over 8 nu, og på se, hvor lyst det er. Så jeg tror, hvis det begynder at fortsætte, så tror jeg, at følgende, de skal træne på den her mark her efterhånden. Så det bliver godt. Går vi ind og kigger til dem. Skal vi gøre det? Gamle skjolde, som bare skal smides ned i kælderen. Kæmpe røv. Mattepatter! Nå. Ja, det er faktisk sådan. Vi står herinde alle sammen. Har du lige fået kistet mig? Vi har været 10 i soft combat. Vi er klar. Vi skal have tilmeldt vores hold. Der kunne jeg skrive 2 ind i buret international, og så skal vi have vores teamhold. Så godt, vi glæder os. Tak for at følge med i vores dejlige video. Skal vi have sygt trøjer, eller hvad? Ja, det er mig, der har syet dem her. Det er, fordi at der er så mange, der har lov, fordi ellers det er sådan, at jeg har syet dem. Hvor godt. Morum for the pirates. Morum. Morum. Morum for the pirates.